dansk håndbold har jo i en lang, lang periode altså klarer sig rigtig godt. Jo, jo, og så er Danmark jo et samfund, hvor man laver meget gruppearbejde. Ikke? Altså, for nu at sige det, som det er. Altså, vi tænker sgu meget kollektivistisk. Vi tænker meget socialt. Og derfor giver vi måske heller ikke altid plads til dem der, der popper op. Og det skal vi måske også blive bedre til. Men har der været mange af dem, synes I? Synes I, der har været mange af de der ene, og Nicolai Markus, Mikkel Hansen, det har der vel ikke. Der er vel ikke vel Philip Jischer, man kan sige, for 5 år siden, har vi gjort noget mere. Gennem ham lov til at skyde noget mere, så er han blevet... Nej, men jeg tror nok når, hvis man tænker på ens trænervej, der kan jeg da ikke sige mig fri for at sige, her, det er, at man har taget fat i en spiller og sagt, nej, nu må du kraftedeme, i stedet for... Og jeg har det, altså, på vej set nogle vilde typer, ikke, hvor man... Det er bandt skyld. Ja, det er min skyld, men hvor man har ramt dem ind, sådan selvfølgelig i til holdets fælles bedste og alt det der, mente man... Fordi du gerne vil vinde som klubtræner? Jamen, selvfølgelig også, fordi man gerne vil vinde, men hvor det er klart, og det er den diskussion, man har hele tiden med sig selv, det er, hvor meget skal vi give los? Altså, hvor er frihedsgraderne? Det er da også det problematik, Ulla kan stå med landshold. Hvor er frihedsgraderne?